Dette klip er sponsoreret af Odds. International klasse. Formidabel sparring. Et træningsnarkoman. Lidt mere kant end den normale dansker. Så kommer Emiliano Maconte, selvfølgelig! Nordsjælland har gjort mig til en mand. Jeg havde egentlig sagt nej til Nordsjælland en gang, og så kom jeg op og blev tilbudt en prøvetræning og med deres U17-hold. Hvorfor sagde du nej? Jeg havde aldrig tænkt at skifte fra Hvidovre. Og måske lyder det dumt, men jeg havde så meget hjerte i Hvidovre, at jeg tænkte, hvis jeg skulle skifte, så skulle det være en kæmpe klub i England eller Spanien eller et eller andet. Men da jeg kom til Nordsjælland og prøvetrænede her, der kunne jeg mærke, at der var virkelig styr på det. Og det var et nyt step, og nu var det virkelig fodbolden, der galt. Der var ingen, der havde tur og håb på, at vi blev etter inden sæsonstart. Så fantastisk hold. Det er en god følelse. Og når jeg tænker tilbage nu, og tænker på, at det var så svært et valg for mig, så er jeg virkelig glad for, at jeg har taget det her step til Nordsjælland. Ja, nogle gange kan man måske godt blive lidt for ivrig, som nogle år også unge bliver. Og man skal finde sådan en hård, fin balance mellem ikke at være for ivrig og stadig ikke tage for let på tingene. Og stadig arbejde 100%. Den første Superliga-træning, det er lige herinde på bane 3. Og ja, jeg spiller højre kant til træning og MT Liga, venstre bak selvfølgelig. Og ja, han ville jo gerne lige sætte sig i respekt, og jeg kom der som første års U19-spiller, tror jeg det er. Rimelig ung, og ja, som jeg altid har været, rimelig hvad kan man sige, farverig. Og jeg tager et træk forbi ham eller et eller andet, og så svinger han ellers bare albuen direkte op i ansigtet på mig. Og, ja, jeg må lige være ude i 10 minutter eller sådan noget, fordi jeg har blodnæse i begge næsebor og skal have stoppet vand og alt muligt op. Hvad tænkte du på det tidspunkt der? Kan du huske det? Jamen, jeg tænkte jo, at hvad fanden sker der? Det er bare træning, og hvad har jeg gjort? Kasper Hjulmand har længe vil give ham en chance. Og nu kommer han altså i boksen. Emiliano Macondes. Det er en mærkelig følelse. Det var nærmest som en drøm. Jeg drømte lidt i nat, det var at se den gå ind for første gang i Superligaen. De kampe, jeg spillede, der ville jeg vise det hele i de første 10 minutter. Og hvis det ikke lykkes, så gik jeg ned med flader og tænkte, at jeg bliver skiftet ud om 5 minutter. Selvom der kun var spillet 20 minutter, så tænkte jeg, at jeg bliver skiftet ud lige om lidt, fordi jeg har ikke sat en fod rigtigt. Jeg vil sige til de unge, der kommer op, at jo hurtigere man får knækket den kode der, om at finde sig tilpas, og ikke tænke for meget over, hvad tænker ens holdkammerater om en, og hvad tænker ens træner om en, så jo hurtigere man knækker det, jo hurtigere kommer man også til at spille mere fast. Selvtræning har jo altid betydet sindssygt meget for mig. Det er også meget god træning at få den til at komme over muren og simpelthen stadig dykke. Ja, lige siden jeg var helt lille, har jeg fået det fortalt så mange gange, at det er det, der gør forskellen for, om du bliver en god spiller, eller om du bliver en rigtig, rigtig god spiller. Lige så snart du scorer i målmands side, så vil alle målmænd tænke, hvor sparker han. Hvis jeg virkelig vil nå toppen, så kræver det, at jeg gør mere end den halvandes times træning. Der er ikke tal på, hvor mange gange jeg har misset. Og det handler jo bare om at blive ved med at køre på. Nogle gange har det været ekstremt, også for måske har vi haft en kamp rigtig tæt på, men så har jeg alligevel trænet, hvor spillere og fysioterapeuter, træner har sagt, at du bliver lige nødt til at skrue ned. Jeg har da også fået fortalt nogle historier om, at det første indtryk, som nogen fik fra mig, det var, at jeg lå og lavede mavebånd herovre i farven.
Og det var sådan lidt, han er lidt mærkelig, fordi han ligger og laver mavebøjninger inde i omklædningsrummet. Og vi kender ham ikke engang. I ordet selvtræning ligger det jo med dig selv. Hvordan kan du holde det ud, kan man sige, på den måde, at det ikke bliver monotont kedeligt, at det er noget, du ikke gider? Man skal kun lide at være alene. Og det har jeg aldrig haft et særligt stort problem med, at være alene og træne alene. Jeg tror mange gange også, fra da jeg var lille, der visualiserede jeg, at jeg spillede en stor kamp. Og når jeg gik og sparkede på mål, så havde jeg kommentatorernes stemme ind i hovedet. Og Marcondes løber med bolden, og han stopper den og laver skudfinte. Og det blev meget sådan, at jeg satte mig, som om jeg var inde i en kampsituation. I mit hoved har det været ren leg og være sådan glæden ved at ligesom at kunne mærke den der følelse af at score et vigtigt mål. I området de gerne vil operere Marcondes igen. Skudmulighed, Marcondes! Jeg har lidt mere kant end den normale dansker, hvis man kan sige sådan. Den her attitude er i hvert fald ikke noget, jeg kan lave om på. Og ja, det har altid været noget, der har ligget til mig. Og også i mine ungdomsår var der mange, der ligesom sagde, at jeg bliver nødt til at lave om på det. Men altså, at acceptere det, og at jeg har noget kant, og ja, ligesom vende det til noget positivt, fordi mange synes, det er noget negativt. Jeg har ikke noget problem med at være den, at presset ligger på. Fordi der er jo både dårlige og gode sider af det. Emiliano Marcondes, og igen genialt sat op der! Mit gennembrud i Superligaen, det er jo sådan lidt todelt, vil jeg sige. Fordi jeg havde en rigtig god periode under Olafur også, hvor jeg også blev kåret til månedens spiller og spillede efterfølgende et halvt år som stamspiller, kan man godt sige. Og efter det, så mister jeg måske lidt troen på mig selv. Og jeg har ikke helt knækket den der kode til selvtilliden og virkelig have brystet frem og tro på mig selv i alle, selvom når det går dårligt, fordi det var en dårlig periode, vi havde. Jeg synes, der er flere kampe, som er sådan med til at vente, og specielt Viborg-kampen herinde, hvor jeg kommer ind med 25 minutter igen, og kampen står 2-2. Og jeg først scorer til 3-2, og de så scorer i 90'erne til 3-3, og jeg så scorer til 4-3 i overtiden, var virkelig, og så endda på et frispark, som jeg har trænet rigtig meget, var ligesom et stempel på, at jeg kan virkelig godt slå igennem her, og nu skal jeg bare vise det i længere tid. Der har været så overvældende af kommentarer til mig, og folk er gået helt amok, og ja, helt vildt overvældende. Det sortner helt for mine øjne, da jeg scorer på frispark, og jeg kan stadig ikke helt forstå, at man har kommet ind og scoret to mål, og ja, så i 4 minutters overtid. Helt utroligt. Mit forhold til fansene har jo næsten, lige siden jeg kom op i Superliga-truppen, været rigtig godt, og de har taget rigtig godt imod mig så fra dag et af. Og det har nok også spillet en rolle, at jeg har været en, man rimelig hurtigt lægger mærke til. Jeg har, ja, lige siden jeg kom op i Superliga-truppen, prøvet at give så meget af mig selv, fordi jeg kan huske, da jeg var lille, der var det sgu fedt, at de spillere, som kommer og skrev autografer og gav sig tid til unge børn, det er dem, jeg husker stadig. Det var over i Herning, og da jeg så tieren der hænge,
så tænkte jeg lidt, at det var en fejl, at det kan ikke være rigtigt. Og så stod CV der og sagde, du har fået et nyt nummer, og tillykke med det. Og nogle mennesker vil måske tro, at det er bare et nummer, og det burde fodboldspillere ikke gå op i. De skal bare koncentrere sig om at spille. Men for mig, der betyder det også, at man får en vis status på holdet og i klubben. Da jeg så scorede i Midtjylland, et rimelig vigtigt mål, som gjorde, at vi kom i top 6, så tror jeg, at den passer helt perfekt til mig. At være den, der har scoret mest i Superligaen i Nordsjælland, det er en fantastisk følelse at have. Som U17 uden indspiller, så der kigger jeg på de der 32 mål, som Bernburg han har lavet, og tænkte, at den er ikke vanvittigt høj, så det kunne godt være muligt at slå den. Men sidenheden har jeg ikke rigtig tænkt så meget over den, indtil for et par uger siden, hvor jeg fik at vide, at jeg var rimelig tæt på. Og så har jeg bare gået alt efter og slå den her på det sidste. Og også at slutte af med at dække et halvt år, hvor jeg ikke spiller. Fordi det er en klub, som har betydet rigtig meget for mig at kunne give tilbage her det sidste halvår. Det betyder rigtig meget for mig. Jeg følte, at Superligaen, det havde jeg prøvet nu. Og nu har jeg spillet 120 Superliga-kampe. Og man skal ikke forstå det, at Superliga er en dårlig liga eller noget, men jeg tror bare, jeg har brug for noget andet. Og en ny klub også. Nu har jeg været her i 8 år. Jeg selvfølgelig kan jeg stadig udvikle mig, men jeg tror bare, jeg har brug for at prøve noget andet. Både kulturmæssigt, klubmæssigt og en ny liga også. Det er jo nærmest Nordsjælland, der har opdraget mig. Det er her, jeg har været her mere, end jeg har været derhjemme. Altså, det er jo her, jeg er opvokset. Nordsjælland har gjort mig til en mand. Folk har hele tiden skubbet til mig her, og jeg har været her i mange år, så mange gange så kan man godt sidde lidt fast i ens tid, i de forskellige roller, man har. Men der har folk været utrolig engageret i at hele tiden at flytte ind. Du kan godt arbejde lidt mere med din personlighed. Vokse som menneske, og ikke kun som fodboldspiller. Og det vil jeg være evigt taknemmelig over for Nordsjælland.